Hej folkens! Hej folkens! Velkommen tilbage til Robin Samsøs køkken special! Nom nom. Og vi skal til at lave en ret, som vi faktisk har lavet et par gange nu. Vi har faktisk spist den på Facebook, og det er derfor vi har valgt at lave en video om det, fordi der var mange af jer, der spurgte om vi ikke kunne lave en video om det. Der var virkelig, virkelig bred stemning for, kommer der en video med den der, det ser så lækkert ud. Vi har også lavet det på gange, og det smager virkelig, virkelig, virkelig godt. Yay! Retten hed, i hvert fald den ret, vi har baseret det ud fra. Det er chicken yakisoba. Ja, chicken yakisoba. Som også er almindelig stegte nudler. Ja, stegte nudler med kylling. Og faktisk en del grøntsager. Der var så ret meget kylling. Det her er det alt kylling, vi har lavet til nogle kyllingestrimler, som er lækre. I det her tilfælde kan man også godt bruge almindelige rå kyllingebryst og sådan noget. Ja. Men vi havde så de her. vi har også nogle kyllingestrimler, der er lavet stegt på forhånd. Det er rigtig nice. Så har vi hvidløg og ingefær. Der skal man ikke bruge sådan en kæmpe ingefær, så kommer det til at smage helvedes til. Bare en lille smule ingefær, en lille smule hvidløg. Bare generelt, alt det der på bordet her, det er egentlig bare et cirka sådan, eller hvad kan man sige? Det er egentlig bare, hvad kan man sige, ingredienser, som vi bruger, men vi bruger ikke det hele. Men for eksempel bruger en hel kinakål lidt meget, og vi tager ikke helt broccoli, alle gulerødder selvfølgelig. Men vi har ikke nogen som sådan opskrift på det her. Nej, det er meget... bare selv med at eksperimentere, selv alt efter, hvad man bedst kan lide, hvad man gerne vil have. Det er meget, kan vi godt lide broccoli? Okay, vi prøver en halv broccoli. Sådan en ret der efterhånden. I starten lavede vi det sådan en opskrift, men så valgte vi bagefter bare at prøve at eksperimentere med det. Så det er i hvert fald broccoli, gulerødder og kinakål. Du fæler så. Hold op. Broccoli, gulerødder og kinakål, det er det salat, vi kommer til at bruge i vores, nudelret. Selve nudlerne, det er sådan nogle, det er nogle cheap ass nudler her. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. De er okay. Men de smager faktisk rimelig godt. Det er okay nudler, det her, jeg godt lide, det er. Nudler med chili. Ja, og det er bare sådan, der er mere farve, der er nok mere frugtfarve, end der er chili i det her. Det er virkelig nudler med chili farve. Det er det eneste. Der er ingen chili i de nudler, men de er gode nok, de er ikke dårlige. Ja. Til nudlerne har vi også lidt sesamolie. For at sørge for, at nudlerne ikke bliver sticky. Ja, så at vi bare lige smører det lidt på, så vi egentlig smører nudlerne lidt, så det ikke kommer til at klistre sammen på sådan en nederen måde. Og til alt det her, der skal vi have lidt lækker sovs også. Og der laver vi en blanding af sukker, soja, teriyaki sauce, sriracha sauce, ikke særlig meget, for den er ret kraftig. Det kan også være den med en grøn låg. Ja, den typisk I kender med den der gås der, det smager rigtig godt i. Og noget ketchup. Før, da vi har lavet det, har vi brugt bouvet, og bouvet er lidt mere sødt i det og sådan, så derfor tilføjer vi sukker den her gang, for at få det søde lidt ned. Ja, Heinz er en lidt... Den er lidt mere sådan sur i det, end Heinz. Og allersidst, så har vi lidt rapsolie til at få stegt det hele i. Yay. Så vi vil begynde at få skåret alle grøntsagerne, så vi bare har... Noget af det, der kommer til at tage længst tid under det her. Ja, så vi vil bare få skåret alle grøntsagerne, helt klart. Det skal vi nok lade være med at sidde og optage, det bliver sgu kedeligt. Der er meget, der skal skæres. Det er også det, der tager længst tid, den her ret, det er at skære alle grøntsagerne og gøre det helt klart. Men resten, det går dejligt hurtigt, og ja. Så vi går bare i fuld gang, og så kan I jo være glade for, at vi kan lave videomagi, og så ser I faktisk bare, at vi går i gang med det næste step, selvom vi faktisk står i 20 minutter og skærer grøntsager. Magi! Vi får lige sat nudlerne i gang. Vi har bare en masse kogende vand her. Hvor vi har hældt en... Vi har bare lagt nudlerne i den her balje, og så har vi også lagt en lille bitte smule olie på nudlerne allerede nu. Sesam. Ja, sesamolie. Sesam lugter op. Der er ikke helt nok vand, pis. Nå. Så er alt skåret klart. Vi har fået taget cirka 5 gulerødder, fået skrællet dem og fået revet dem. Så har vi taget noget vores kylling, fået tøgt op. Vi har taget lidt en halv broccolihoved, fået skåret den op, vasket den. Vi har taget 5 blade kinakål og fået, hvad det hedder, skært op. Og så har vi taget 3 fede hvidløg og tilsvarende mængde ingefær og skåret op. Og så ser det rimelig farverigt ud. Ja, så rigtig farverigt ud og lækkert ud. Og så har vi også taget og fået hældt vandet af nudlerne og lagt lidt olie på. Nu må du bare blande sovsen. Ja, nu må du bare blande den lækre sovs. Så er det tid til at blande vores sovs. Og sovsen består i hvert fald af soja, så vi tager bare omkring 1 dl soja, eller lige under 1 dl, sådan her,
Cirka. Jeg synes allerede, der er meget i nu. Så tager vi lidt af det her teriyaki-sauce. Det smager rigtig, rigtig godt. Yay! Og der tager vi lige under en deciliter. En halv eller sådan noget. Jeg tror faktisk ikke engang, det er en halv deciliter, derfor der var stadig noget tilbage i den her. Og så skal vi have noget ketchup. Ja, en lille smule ketchup i os. Omkring 2 sker lige til at starte med, men vi ender altid med at komme mere i. Og den ketchup er, er det ikke forholdsvis? Okay, den er faktisk også sød lidt. Smat. Mere ketchup i. Ja, ja, masser af ketchup. Jeg plejer altid at komme mere ketchup i, end man behøver, man skal. En enkelt skefuld. Så. 10 skefuld. Og hvis man nu ikke har teriyaki-sauce derhjemme, kan man altid bruge et eller andet, tror jeg. Det er teriyaki-sauce. Det er ingen en slags sojasauce, som smager lidt mere... Ja, alkohol. Ja, på en eller anden måde, ikke? Jeg ved men det. Der er ikke noget i alkohol i. Der er risvin i. Men det var bare det. Jeg prøver en lille bit smule sriracha i, ikke ret meget. Og jeg kommer lidt mere ekstra ketchup i. Jeg vil blande. Det er altid lidt overraskende, hvor meget ketchup egentlig skal være i. Ketchup giver en rigtig god smag til det. Det sørger for, at sojaen ikke bliver alt for soja. Soja er ret overdøvende, men at tilføje lidt ketchup i smager er faktisk en rigtig, rigtig god ting. Det er jo sur sød, kan du se. Men den her ret, den er ikke rigtig sød. Den er lidt mere kraftig. Yeah. Lækker. Den er stadig meget salt ud. Tror jeg, vi kan smage nu? Nej. Nå. Jeg skal også lige hælde den her i. Hun brugte sine fingre. Ej, folkens. Det må I aldrig gøre derhjemme, som ritualer er dårlige bordmanerer. Føj, mand, hvor det ulækkert. Føj for den der sviske, hvor du klam. Nej. Nå. Er den god? Hvordan har du det altid med at spille for dig selv? Undskyld. Hvad så, det søger, det farver rimelig godt. Den er faktisk ret god. Skal der lidt mere ketchup i? Helt enig. Og en lille smule sukker. Bare sukkeren ikke gør den alt for sød. Nu hælder vi altså bare i. Nu har vi ikke noget cirketal på det. Stop. Tak for de der lyde effekter der. Jamen det var så let. Jeg ved, du er så glad for mine lydeffekter, så jeg vil ikke skuffe dig. Jeg havde noget kender ikke også godt det, når nogen er glad for lydeffekter, man ikke kan skuffe dem? Det ligner bedre, det hver øl ligner. Det ligner sådan en klat, sådan en tjære eller et andet sådan. Ja, eller sådan en rigtig sort olie. Ja, jamen vi har olie, folkens. Sort olie. Det er motorolie, lige på bilen. Ja, det smager rigtig godt. Det er sådan en delikatesse i nødretten. Det er brugt motorolie. Fyldt med carbon. Den er god. Ja. Den er klar. Den er rigtig god. Det er klar. Jamen, så skal vi bare faktisk til det næste step, og det bliver at få stegt det hele sammen. Så er det tid til at få stegt det hele sammen i en dejlig wok. Ja, vi har lige fået sunget nogle børnesange. Ja. Vi er rigtig, rigtig nice. Ja. Det er køkkenhumør. Så vi skal have en lille smule olie. Oj. I panden. Gerne, der skal være nok. Er det nok? Oj. Er det nok, olie? Ja, ikke lidt for lidt. Det er nok. Jeg proppede dårligt nok noget i! Det er nok. Så bliver vi tykke alle sammen, gør vi. Godt, og i den olie her, der skal vi have stegt vores dejlige ingefær og dejlige hvidløg. Og generelt hver gang I har løg eller hvidløg eller alle mulige form for løg, skal det altid i først. Ja, fordi så steger vi nemlig smagen ud i olien, så kan det blive spredt dejligt ud over det. Yay! Rigtig lækkert. Så nu er den bare til en varmere. Ja, nu skal vi bare faktisk bare vente til den her pande her. Den her pande, hold op. Den her pande varmere. Så den her dejlige vok, den bliver varm. Men vi smider bare lige vores ingefær og hvidløg ned i. Du så bruger til hvide gammeldags nogle gange. Gammeldags? Altså, så smider vi det i. Kom, din og mamma, gør ingefær. Okay. Gruden, den er intet end her. Det bliver tidligere. Den er faktisk brændet,
Ja. Hvad er det som slutningen? Lade boble, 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 bare boblerne er små. Hvorfor er det, vi har det lort der? Det er sådan en sød reklame. Det her, det skal bare stejes, indtil de begynder at skifte farve. Se, nu er det blevet dejligt gyldenbrun, de her hvidløg og ingefæren også næsten ved at blive. Så det betyder, at vi lægger det næste i. Åh, det gik hurtigt lige pludselig. Det næste, det er bare kylling. Yeah. Og grunden til, at vi lægger til kylling i nu, egentlig burde det, for egentlig er der ikke nogen grund til at proppe det i nu. Der ville være en grund til det, hvis det nu var de der rå kyllingebryst ting. Ja, men det giver smag. Det skal ikke, vi lægger mig i ret længe. Vi kommer meget hurtigt til at lægge grøntsagerne i lige om lidt. Det hele, alle grøntsagerne det i hvert fald skal i hvert fald stege sammen. Yes. Så egentlig kan vi sagtens bare prøve kylling eller prøve grøntsagerne i nu, som du sagde. Fordi det hele skal ganske mere hvidløg og ingefær. Yeah. Så lader vi lige ligge i en lille bit smule tid, og så lægger vi grøntsagerne i. Så nu har de ligget og fået lov til at simre lidt dernede i, eller simre i hvert fald stege. Så vi smider bare. Jeg hader det udtryk. Så smider vi bare vores broccoli. Brokko. Må jeg blande det? Jeg elsker at blande ting. Okay. Jeg elsker at blande ting. Hey. Samis køkken special. Hey. Det hele tiden blandes godt og grundigt dejligt sammen. Det er godt. Det er mit speciale. Mig og det med at blande ting, det er bare perfekt. Og efter de har ligget et stykke tid, så skal vi have vores... Det ser godt ud. Så skal vi have de sidste to stykker salat i. Det fordi de behøver ikke have nær så lang tid som broccoli. Det fordi broccoli må gerne lige blive stegt en lille smule. Det skal ikke være sådan, at broccoli bliver stegt til snot, men de må også gerne lige blive sådan. Det vil gerne lige give dig smag. Ja, også sådan det dejlige at bide i nu. Det er nemlig det, der er meningen. Så er det for lov til at stege lidt, og så får vi proppet de sidste grøntsager i nu. Så vi har vores... Så de kan passe sig selv ud. Gulerødderød. Det her er en ret, det var egentlig bare handler om, at de bare passer sig selv. Og vores salat. Og til ikke af, det ser meget, meget stort ud nu. Mange ting, de skrømper helt vildt lige om lidt. Ja, i varmen. Så det er ikke sådan, at I skal tænke, at åh nej, hvor er der meget grøntsager. Hvordan kan I have det på én wok? Ja, det eneste er, den her ret er meget vegetarisk. Du kan sagtens fjerne kylling, og det bliver stadig smager godt. Ja. Det er faktisk en rigtig god vegetarret. Mhm. Ja, hvis I er til den slags, så kan det her da anbefales. I kan bare lade være med at prøve kylling i det. Det smager lige så godt. Smager lige så godt, for alle grøntsagerne giver allerede alle deres smag og sådan noget. Grøntsagerne smager skide godt, og sovsen passer rigtig godt til alt det her grøntsags. Ja. Yeah. Så det er rigtig, rigtig den godt. Den her så smager det også godt, hvis man godt kan lide kød. Ligesom mig. Skal vi have mere kød i? Ja. Men nu skal vi bare lade det stege lidt til, at alt begynder at blive lidt mindre og få... Nå, man kan egentlig også bare sætte låg på det hele, så det kan passe sig selv lidt. Ja. Så lad os gøre det. Så nu er det i hvert fald blevet dejligt lille og stik. Se, hvor meget hvor dejligt det er blevet. Så nu har de givet dig smag. Så nu er det tid til, at vi skal få lagt nudlerne over i. Og måske skal lige gøre det tæt på. Ja. Og det er en rigtig god idé at lægge en lille bit smule af gangen i. Jeg skal også sørge for, at man ikke roder alt for meget, ligesom vi gør lige nu. Også bare for, at så vi kan få blandet det hele. Mm-hmm. Så alle grøntsagerne kan komme ind sammen med... Så det bliver lidt rodet. Med dejlige nudler. Er det ikke en det at bruge to? Men efter sovsen kommer i, så bliver det meget nemt at blande det. Og så bliver nudlerne sådan helt glatte, eller mere sådan nemmere, hvad kan man sige, blande. Helt glatte og nemmere at blande. Hvad skulle jeg sige? Jeg er i gang med det her. Det går for hurtigt! Måske. Det her er så svært lige nu. Jeg glæder mig til, at vi får sovsen, så bliver det meget nemmere. Fuck! Der var meget der. jeg mener hele flynder! For hele flynderen der også. Ja, for hele flynderen der også. En hele flynder, en fladfisk. Ja. Nyst, ikke starten. Jeg troede, at hele flynder var sådan en laksagtig. Men du var tæt på så.
Ved du hvad, bare hæld alle nudlerne i nu. Så er nudlerne i. Ja, nu er det virkelig rodet. Blande. Og lige snart det lige blandet en lille smule, så begynder vi at hælde vores lækre sovs i, som der giver en dejlig smag til det hele. Sauce. Så det er faktisk en sauce, fordi at det er tyndt, det er ikke tykt. Sauce. Det er sauce. Jeg hader, når folk siger det. Den er faktisk tyk, slet. Nej, den er tynd. Nej, prøv så. Så det der, så. Det er meget tyndt. Nå, okay, det er en sauce. Jeg hader, når du siger det. Sauce. Jeg vil bare hedde sovs. Ja, en sovs. Ved du hvad, bare hæld lige noget. Så, du kan dorfe det. Så skal tåle. Måske ikke alt på én gang, Sisk. Fordi nogle gange, kunne du huske, første gang vi lavede det smagte så godt, og vi fandt ud af, at vi faktisk havde lavet for meget sovs. Vi havde en omgang brugt motorolie. Åh, det smager godt. Det er godt. Sovsen er mega god. Så betyder det, at det kommer til at smage godt. Hvis vi kan blande. Skal have den anden skål, den er elendig til at hælde fra. Yes. Det er fint. Jeg synes, jeg vil gerne fjerne skålen. Men det er fordi, de drøber. Yeah. Jeg kunne ikke se noget. Okay, nu kan jeg godt mærke, nu er det ved at blive lidt nemmere at blande. Nej, jeg synes ikke det hele. Vi har ikke engang smagt det til. Hvorfor hører du aldrig på mig? Der er ikke så meget, faktisk. Sovs. Det gør aldrig på mig. Nej, det gør jeg ikke. Det er som vores lille uenighed, hver gang vi laver en køkkespecial. Hører aldrig på hinanden. Jeg vil proppe alt i det. Og det vil jeg ikke. Derovre der er der meget, der ikke har noget. Jamen, jeg kan ikke nå. Se, hvad du har gjort. Jeg kan ikke se, når du hælder den der. Så. Jeg venter til, du fjerner skålen. Så kan jeg se. Så er det klar til, at du blander. Tak. Så, har du gjort det godt? Jeg er kun lige startet. Du er så langsom. Min vrede stiger indvendigt. Robin Samsons køkken special. Fuck yes. På høj plan. På Michelin niveau. Video på Michelin niveau. Ja, nu begynder det der lige noget. Det må være sejt, hvis vi var det. Ja, ikke? Så godt ud, ikke? Mhm. Det smager sikkert også lige så godt. Åh, det er godt at høre. Den er rimelig god. Den har ikke for meget. Den er lidt sød. Er den? Ja. De er lidt søde, faktisk. Du spiller helt vildt! Den smager godt. Det smager faktisk rigtig godt. Jeg er glad for at høre, at det smager godt, når jeg ikke har fået lov til at smage det. Vil du også smage? Ja. Ja, her er hele flynder. Den er mindre kraftig. Men den er lidt sød i det. Ja, det smager lidt sjovt. Det smager da godt. Det smager godt. Jamen, skal vi bare sige. Vi får lige blandt det hele færdigt, og efter det, så er det tid til at spise. Yay! Så har vi to tallerkener fyldt med det dejlige, lækre nudelret. Yay! Så, jeg har sådan en dejlig, jeg har sådan en rigtig lækker egentlig her. En brokko. Mm. Det er bare med at spise. Ja, det er bare med at spise. Den er blevet god. Den smager altså godt, fordi vi har lavet den. Mm-hmm. Det var en succes. Ej, den er blevet rigtig god igen. Det er en succes på høj plan. Ja, den er en rigtig god succes. Jeg skal sige, at det er ikke en stærk ret, der. Det kan jeg selv bestemme egentlig, om det skal være en stærk ret.
I kan bare prøve lidt chili sauce i sovsen eller sådan noget, alt efter hvor man godt kan, hvor man kan lide det stærkt eller ej. Ja, jeg kan komme lidt ekstra soja, hvis det er nødvendigt. Mm. Men den her, der er det ikke nødvendigt. Vi prøver ikke ret meget stærk i dem her. Uh-uh. Så kan man selv justere det ved bare at proppe chili sauce ned i nudlerne bagefter. Mm-hmm. Mm, det smager rigtig godt. Det er lækkert. Mm-hmm. De er mega gode, og det mætter helt vildt godt, for der er så mange grøntsager i. Ja. Ja, man kan næsten ikke se, om der er gulerødder over det hele. Nej, grøntsagerne er blevet så små. Ja. Mm. Men nu vil vi lade være med at sidde og gøre jer sultne. Og i stedet vil vi få spist, for det er vores morgenmad det her faktisk. Undskyld. Nu stod vi sent op. Så ja, vi vil altså bare sige rigtig mange tak for at se med i den her episode af Robin Samsons Køkken Special. Og opskriften vil stå nede. Jamen, der er jo ikke nogen opskrift. Nej, der er ikke nogen opskrift som sådan. Okay, ingen opskrift nede i bunden. Så ja, vi vil gerne sige tak for at se med. Og ja, bye bye. Bye bye.